Hej. Ej, hvor slam er beskidt endnu. Og velkommen til den 24. Jeg kan ikke lade december. Klokken 7 om morgenen. Hej, far. Tak. Klokken 7. Det er jul. Ja. Yeah. Har næsten været her. Ja. Juleslik til børnene og juleslik til de voksne. Hvad er det her? Oh. Skallefar er bajefar. Morgen bajefar. Må jeg? Vi behøver faktisk slet ikke nogen lampe. Dit lyse æg skinner jo fandme med det hele op. Far! Du laver genskær ude i sneen. Ja, det er faktisk godt. Tak! Altså. Du skal ikke stoppe. Det er til børnene, skat. Og til mor. Mor elsker juleslik. Og dig. Jeg er helt tosset med juleslik. Det er jul! Du må åbne den bedste. Jeg må også åbne min kalender. Jeg har haft tipskalender. De eneste, der har haft kalender, det er jo Molly og Sally og så Morten. Jamen, du er voksen. Har Camilla haft nogen? Nej, det har hun ikke. Får Morten en kalendergave hvert år? Ja, det gør han. Hvorfor skal det program altid handle om, hvor dårlig en husbund jeg er? Og hvorfor får Camilla ingenting? Fordi at Morten har travlt med at lave mysli. Som folket vil have, ikke? Jeg har doneret mit hår til Kræftens Bekæmpelse, så igen i år er det julefar redder verdenen. Mysli redder julen. Hvad skal det i stedet for? Mysli redder julen. Har du overhovedet fået nogen Elsa? Altså, lyt du hovedet til, hvad jeg siger. Nej. Nå, jeg har fået den her kalender her, Camilla. Det er jo sådan en lækker chips, og så begyndte jeg få sådan noget rugbrød og sådan noget, ikke? Og mysli bare, og sådan knækbrødstykker. Og lige så flækker hende derovre, komikeren derovre bare griner. Fordi hun har pillet tæppen af, og så har hun byttet mange chips på ud med sådan noget healthy snacks. 24. Så blev det alligevel julet. Min yndlingschips. Og der står, har du husket gaven til munden? Du har en gave til din mund der. Jeg har en gave til min mund her. Sally har vundet 50 kroner, håber jeg. Jeg har vundet 500 kroner. For den her. Har du? Ja. Nå, Måls. Det har været 23 gode afsnit. Vi skal i svømmehallen. Fransdyr! Fransdyr! Ja, det er jul i år. Traditionen tro, kan I vinde en jule-t-shirt. Man kan også stadig købe den for 99 kroner pant. Lige for at hjælpe gammelfars julebudget. I skal skrive, hvorfor et afsnit, I synes, det var det bedste. Men det er nogen, der kan vinde den. Kan du lige fortælle, at man kan vinde den her? Nej, Molly, du har også vundet 50 kroner. Ej, nu stopper I! Du har også vundet! Jeg har altså bare vundet! Du har vundet penge! Så er jeg også nødt til at skrabe. 2-3 stjerner. Hjort og hjort. Okay. Du har ikke vundet noget, skat. Læste. Så, Molly, nu kommer millionerne. Er du klar? Stjerne. Stjerne! Godt, vi skal videre på det her skrabegøjl. Det er det, det handler om. Hvad er det, du ikke nu? Fokusere, lige godt. Det har været dejlig jul, og nu skal I kommentere, hvad for et afsnit, der har været det bedste. Og hvis I ikke lige kan huske, hvad for nogle afsnit, der har været, hvad for nogle straffe, der har været, så kan I lige få en voksen. Voksen er den bedste. Jeg elsker den. Du kan ikke vinde nogen t-shirt, desværre. Du er ikke med i det her. Nå, men vi har jo vundet ting, skat. Så vi må bare... Så kommer en lille recap. Kan du lige knipse, Molly? Nej. Nå, er du brugt om bordet allerede? Nu er sgu tydeligt. Det var far og far. Kom her. Jeg har fortrudt. Tak for det. Tidlig kl. 16. Skal jeg spytte? Vi brændt kugler, de har det stadigvæk. Det er så varm. Ej, den lugter. To. Det er en lortestraf. Og den ægte grund til, at voksafsnit det blev forsinket, det var, at jeg sad og redigerer mig fuldstændig blind, og så skulle hun lige se den, lige for at løbe kvarter inden upload. Så lige pludselig råber hun bare på værelset. Gat, røvhul! Der er røvhul! Så har jeg bare glemt at censurere 3 stykker chokoladestjerne. Sådan det. I kan også få et ekstra lod i puljen, hvis I lige prøver at gætte på, i hvor mange afsnit tror jeg egentlig, der har været... Daddy. Hvor mange afsnit har der været nøgenhed i? Den ene eller anden art. Det må være mange. Ligner noget kondom på hovedet. Og så må jeg også gerne bare... Hvad så, babber? Hvad er det? Hvad er det? Det er bare juleskum. Hvem har haft det i munden? Det er Sally. Der er ikke mere straffe i dag, skat. Der er ikke mere straffe. Kom, Molly. Du må pakke en gave op. Ej, det er så bare røv i billedet. Røv, røv, hold! Hej, smange!
Ja, og så må I sgu gerne bare få nogle venner hen på Musikkøkken. Der er sgu flere, der fortjener at se det her lort. Det er der sgu. Til Molly og Sally. Vi blev straffet. Vi blev... Ej, du prutter helt vildt på mig, Sally. Jeg kan mærke, at du bobler ud af numsen på mig. Men det gør det bare. Det er ligesom dig. Det blev hvid jul. Skallefar og familie takker af. Molly, kan du kigge ind og sige glædelig jul, mislige matroser. Glædelig jul. Mislige matroser. Julemandstog. Et tog. Ja. Det er værd, så kan man sætte rundt om juletræet. Kan du sige god jul til mislige matroserne? Til mislige matroserne. Det er lidt røv! It's beginning to look a lot like Christmas. Ja, det er godt, du finder pengene. En lille pengegris. Ho, ho, ho. Glædelig jul derude. Step donak. Hvad er det, du vil sige? Nå, kan du sige god jul, lille mor? God jul. Vil du godt lige give dem lidt balle en gang til? Bare lige for en lille ekstra julegave. Ej, dig. Du skal ikke stå og twerke mig. Hallo? Nå, Molly, skal vi gå og danse med juletræ? Vi skal i Sverige. Tak for i år. Ses næste år. Ingen ved det. Godt, Sally, vinker du. Prøv at se, kan du vinke igen? Ud, du dægtig. Kom, Molly, vi skal danse. Bare dans, bare dans. Hallo, stille dig. Hallo, skallefars julebajer. Go away. Altså, er træet blevet større, eller huset blevet mindre, eller hvad? Ej, du var ikke til. Nej, lige præcis. Godt, Molly, du. Jeg tager lige en sidste. Du træ. Nej, stop. Hold. Go away. Go away, lille mor. Molly, du må heller ikke tage fars julebajer. Stop. Han er fuldt sutter alle sammen. Nu kan Monika drikke den. Fy, Monika. Kan du sige fy, Monika? Fy, Monika. God jul, for helvede. Vi skal i svømmeren. Farvel og tak. Let's go. Ja. Kan du gå op? Stetunaki. Ej, Sally, læg den. Stetunaki. Stetunaki. Glædelig jul. Glædelig jul. Hold kæft, jeg er fuld. Jeg er fandme også. Skal vi knalde? Nej. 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 Nej, tak. Nej. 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 Nej.